Altså, da jeg hørte om det, der var det jo en god idé. Jeg var med fra start af. Afdelingsbestyrelsen har været rigtig, rigtig glade for, at de blev udtaget til det her. Jeg synes, det er rigtig vigtigt, at Boligselskabet Sjælland tager et ansvar for, at vores unge mennesker får nogle succesoplevelser. I Køge Kommune har vi i forvejen et godt samarbejde med Boligselskabet Sjælland. I projektet her, der får vi mulighed for at komme til at arbejde med nogle andre unge og med et lidt andet perspektiv, hvor det her med uddannelse fylder lidt mere end det, vi plejer at gøre i Jobplaneten. Det synes vi er særligt spændende i projektet her. Jeg har været igennem en masse ting i hvert fald. Stoppede jeg så i 8. fordi jeg var klar til 9. Og så kom jeg i en erhvervsklasse, og der har jeg været ude som tømrer og maler, og så gik jeg 8. om og 9. hvor jeg så fik at vide, at jeg ikke var klar til eksamenerne. De kendetegnende vil måske være lidt søgende på, hvad de godt kunne tænke sig at uddanne sig til eller arbejde med, og måske har også haft brug for en lidt pause for uddannelsessystemet. Og nogle af dem giver projektet også mulighed for at få fat i og få hjulpet og få givet en kærlig hånd i ryggen. Vores rolle er meget at rekruttere unge til nogle af opgaverne. Når de er blevet en del af projektet, så har vi også en mentorlignende rolle, hvor vi laver opfølgning med de unge. Så snakkede jeg med afdelingsbestyrelsen omkring selve prøvehandlingen og hvad der var af muligheder og hvad niveau og hvad leje det kunne ligge i. Og så blev vi enige om, at vi godt ville byde ind med beboerhaverne. De beboere, som var heldige at være med til de haver, der var udtaget, de har været glade for, at der har været nogle unge mennesker og hjælpe dem med det, de måske ikke selv helt kunne håndtere. Og de synes, det har været nogle rare unge mennesker at have med rundt herude. Så overordnet er jeg jo interesseret i, at vi får hjulpet de unge, og at vi netop i det her samarbejde får fat i nogen, der måske ikke får kommet til kommunen af sig selv. Efterfølgende så har der været positiv stemning, og det var et dejligt projekt, så det er i hvert fald noget, der har potentiale.